Efter forskønnelsen af lejren beslutter nazisterne at forevige illusionen om Theresienstadt. Der skal laves en propagandafilm, som viser, hvor godt jøderne har det. En af de tyske fanger, filminstruktøren Kurt Gern, sættes til at instruere filmen. Der fandt tyskerne ud af, at nu havde de sådan en flot lejr. Så den kunne de godt udnytte. Je nach Bedarf für die verschiedenen Aufgaben bestimmt und umgeschult. Jeder arbeitsfähige Ankömmling hat sofort die Möglichkeit, den Arbeitsprozess rasch und reibungslos einzugliedern. Jeg passede på kabler og holdt lys. Og det var en blandet oplevelse. Fordi vi havde altid SS-folk med. Stemningen, den var uhyggelig mange gange. Für Arbeiter verschiedener Berufe und Handwerke gibt es auch in Theresienstadt Möglichkeiten, ihre Tätigkeit fortzusetzen. Vi var ude og filme nogle kunstnere, blandt andet en modellør, kvindelig modellør, som arbejdede i ler, og en professor, som arbejdede med en fontæne. Ham så tyskerne så galt på, og han fik et par øretæver, som selvfølgelig ikke kom med i filmen. Og meget af filmen blev optaget udenfor. Blandt andet viser de nogle dejlige køkkenhaver, som indbyggerne har i Theresienstadt. Smukke haver med tomater og agurker og grøntsager, masser af grøntsager. En lille å, der løber i midten. Og folk står derude og vander deres blomster og kigger på deres grøntsager. Der er 2 ting, der gør sig gældende der. Det første, det er uden for lejren. Det andet, det er beskeden lød på, hvis nogen tager noget som helst af det her, så ryger I transport. Blandt andet var der derude ved de her kolonihaver en ung pige, som stod og skulle vande. Og det var ikke godt nok. Det måtte hun lave op nogle gange, og hun havde jo et stort smil på, for hun følte jo virkelig, at det var simpelthen latterligt. Man havde jo et stort bibliotek, som man havde stillet op. Alle bøgerne var jo stjålet for jøderne. Folk, der gik på biblioteket og søgte efter bøger og stod og snakkede sammen. Alle sammen rigt statister. Folk, der sad på café og drak kaffe. Der er billeder op fra voldene. Og deroppe, der blev gjort gymnastik. Der blev leget deroppe, og folk sad deroppe, og nogen sad og strikkede, og nogen sad og læste. Normalt var der ikke nogen, der var oppe på de volde, for der kom man aldrig op. Det var forbudt. Man gik ind, hvor de lavede tasker, og hvor de lavede tøj, som blev sendt ud af lejren. Og så gik de ind i skotøjsbarakken, og der stod jeg inde, og så holdt jeg lyset. Og så siger han pludselig til mig, der mangler en mand dernede. Ja, det kan jeg godt se. Du skal sætte dig hen og gøre, ligesom de andre gør. Og så tog han lyset, og jeg gik ned og satte mig, og jeg gjorde, ligesom de andre gjorde. Og jeg sad der i 3-4-5 minutter. Så fik jeg besked på, at alle sammen skulle rejse op og gå ud. Og det interessante ved det er, at da jeg er på vej ud, så kan man jo se, jeg er den eneste, der ikke har noget skødeskin på. Og jeg er nødt til at vende hovedet, for jeg synes, det var så komisk, det der foregik. Folk, der sad i skotøjsbarakken, de havde et forklæde på. Da jeg kom ind med lyset, jeg havde jo ikke noget af det at gøre, så havde jeg jo ikke sådan et forklæde på. Så derfor, da vi gik ud, så var jeg jo en ener af alle dem, der gik ud. Næsten et halvt år før, der havde man fået utrolig mange børn ind. De fik så besked på, at de skulle lave teaterstykke. Og det var et tjekkisk teaterstykke, der hedder Brundibar. Og det går ud på det gode og det onde. Og det blev de så instrueret i. Og musikere, som øvede sig i at spille.
Det, der så blev optaget, det tog tyskerne så af. Og det første, der skete, det var, at der gik en transport. Og i den, der gik Kurt Gerwon med. Og jeg kan huske, at jeg var derude, og tyskerne havde lovet ham, at han skulle nok blive i Theresienstadt. Så kiggede jeg på ham, og der lignede han en stenstøtte. Og så blev han hjulpet op i vognen. Han var den første, der forsvandt. Det næste, det var, at alle børnene gik i transport. Og det var altså uhyggeligt. Jeg var med ude og hjælpe dem op. De græd derude. Men når de først kom op i kreaturvognen, så var de som stenstøtter. Og jeg må indrømme, at det var den værste transport, jeg har været med til. Det var så uhyggeligt, da vi bagefter stod derinde og sendte 2.000 børn direkte i døden. Det kunne hverken græde eller noget. Du kan ikke græde. Du kan ingenting. Sidenhen, så gik næsten alle medvirkende i transport. Af de 2.000 børn, der overlevede 6. Og man kunne også mærke det på hele lejren, for det tømte utroligt ud.